Ja. Hey, folken. Hey, folk. Hej. Ja. Så Hey, der er GameStop. Ja, det skal være rigtigt. Hey, Lol. vi skal lige holde kameraet ordentligt, Fanny. Vi er på Fisketorvet. Ja. Yeah. Kom herover. Lige nu er vi i GameStop, faktisk. Og... Fuck. Balls. Balls. Okay, men det, som jeg faktisk gerne vil sige, er, at vi... Vi pingslips næver. Ja, nøjer. Nøjer. I FIFA 14. Jeg har en pinkslipper, og så mod mig. Ja. Fordi jeg køber FIFA coins. Og så køber jeg ham. Ja. Og Og så pingslipser vi. kan jeg vinde ham. Hvilket vi håber på. I gotta win. No, dude. Yes, but, men det var bare det, jeg ville sige. Fordi nu skal vi lige kigge lidt rundt, inden vi skal i biografen. Så skal vi hygge os lidt. Yeah. Så kan vi måske spille lidt FIFA. Og hvad der straf. Oh shit. Kan I score? Oh shit. Kom. Oh, I die. Nu den så ud, som om man døde. Sådan Ja. Men lad os bare slutte videoen. Ja. Det var den første video på Spag Gaming, faktisk. Det var, vi startede med vlog. Så I kan godt glæde jer til hvilken dag er det i dag? Fuck. Det er tirsdag. Ja, tirsdag. Og det er den 26. Så Yeah. enten bliver det på torsdag eller fredag. Yeah! Det var også fantastisk. Yes, but... Og det er... Ja, så jeg tror bare, det var det. Så vi ses, folkens. Vi ses.